Hej, mit navn er Stine. Jeg arbejder som skønhedsredaktør her på Tjek, og derudover så arbejder jeg også som make-up-artist. Det har jeg gjort de sidste 5-6 år, tror jeg, efterhånden det vil være. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at få lov til at dele ud af min viden til jer, fordi jeg husker selv dengang, jeg var ung. Jeg synes, det var enormt uoverskueligt at finde ud af, hvordan man skulle lægge make-up, hvor skal man starte, hvad er vigtigst, hvordan skal man gøre, hvad betyder det der med at tone, og hvad er en highlight, og du ved, der er rigtig mange ting, som man godt kan være i tvivl om, og det kunne jeg rigtig godt tænke mig at spørge mig til råd sammen. Jeg vil rigtig gerne lære fra mig, og jeg elsker make-up, og jeg elsker farver, jeg elsker det hele. Jeg er generelt bare rigtig, rigtig glad for mit arbejde, og er nået til et punkt, hvor jeg synes, at det er på tide at lære fra mig. Så I må rigtig gerne sende mig nogle beskeder med, hvis der er noget, I gerne vil lære, så vi prøver at fokusere på det. Jeg har en filosofi inden for makeup, der hedder, at jeg synes, man skal lære at sætte pris på sig selv, og være glad for den måde, man ser ud på, og så kan man tage makeup på. Dermed mener jeg, at jeg synes ikke, man skal gemme sig bag make-up'en, men man skal omfavne make-up-verdenen og bruge den til at fremhæve nogle ting ved sig selv, som man synes er dejligt. Jeg vil rigtig gerne lave det her, fordi jeg som sagt selv kan huske, hvor frustrerende det er. Man er ikke altid helt tilfreds med den måde, man ser på. Det, man skal huske, det er, at vi piger, vi er rigtig gode til at lægge mærke til de der ting, som ingen andre ser ved os. Så hvis vi bare kunne komme ud over den hurdle, og så bare lære og synes, vi var fantastiske, så ville det være fedt. Så jeg synes, I skulle skrive til mig, og så vil jeg se frem til at lære jer nogle nye ting. Ha' det fantastisk, til vi ses igen. Hej.